Her starter ostene deres liv. Efter de har været produceret inde i mejeriet, så kommer de herind næste dag, hvor de skal i saltlag. Og det kan I se. Det er nede i de her store kar. De ligger faktisk hernede. 25 styks ligger der. Og det har de altså gjort nu, og nu skal jeg til at tage dem op. Så fandt jeg testosten. Den skar jeg en skive af, inden jeg puttede dem i saltlag, for at tjekke pH, men også for at sende ind til laboratoriet, som tager en vandprøve. Fordi vandindholdet i osten er ret vigtigt at vide. På den måde kan man vurdere, hvor cremet osten bliver, og i sidste ende jo også konsistensen. Og I kan se, man kan allerede se alle de fine huller, som kommer her i Søbo. Så er alle ostene kommet op af saltlagen og skal stå her uden for modningsrummet i cirka 24 timer til 36 timer. Der er tørt her og mellem 15 og 20 grader, og det er det, der hedder en hazing, hvor ostene bliver tørret op, inden de skal modne. Og det gør man altså for at det værste vand drypper af, men også for at ostenes overflade tørrer, sådan så at modningskulturen, floraen på ydersiden her kan vokse op. Så nu vil jeg sige farvel til dem, og så vil jeg tage ind på HKI, hvor jeg skal tage mig de oste, som er over en uge eller over 2 uger gamle. Hej hej! Så blev det tirsdag. Om tirsdagen, der tager jeg altid ind på HKI, som er vores ostegrossist, hvor vi har lavet en god aftale om, at de aftager alle vores oste, når de er 2 uger gamle. Og jeg skal ind og lave det, der hedder affinering i dag, som er al den pleje og håndtering, der er af ostene ude på lageret, når de står og modner. Og jeg tager jer med i dag, så I kan se det, og det er sådan set i dag, der skal vi vende og vaske ostene, og så smager jeg også på nogle af dem for at vurdere, hvor langt de er i deres modning. Så er jeg kommet ind på HKI, og jeg kan lige vise jer, her står de oste, vi fik sendt ind i går. Dem skal jeg have pakket ud, og så skal jeg have sat dem ind i modningsrummet. Her inde i det her rum, åbne her. Der står nogle af vores Søbo-oste. Det er dem, der har stået lidt for fugtigt. Man kan virkelig også godt fornemme ammoniakken her. Der er vokset en lille rødkit på, som egentlig ikke gør det store, men osten er blevet lidt fugtigere. I kan lige se, hvis jeg går ind her. Så går vi videre til næste rum. Og herinde står Søbo lidt mere tørt. Der er cirka 86% luftfugtighed. Og det giver en mikroflora, som er helt anderledes end inde i det andet rum. I kan se, at ostene har sådan en let hvidskimmel og er tørre. Og det er i hvert fald noget helt andet inde i det andet rum, hvor ostene er mere fugtige og har den her rødkit, der vokser. Og det giver jo selvfølgelig en lidt anden ost, og det er jo tilfældigheder, der gør, at sådan noget opstår, og det er jo egentlig også meget sjovt. Men de her, de minder i hvert fald mere om dem, som vi havde hjemme på Søtofte, da vi selv stod for at modne. Og I kan se, noget står på flanker, på træplanker, og andet er på jernriller. Og grunden til, at man egentlig bruger træ, det er fordi, at det fungerer som en fugtbuffer. Altså det kan både absorbere fugt fra osten, hvis osten skulle være for fugtig, men det kan også frigive fugt ind til osten, hvis osten står og tørrer lidt for meget. Og den fugtbuffer er egentlig med til at sikre, eller værne imod, at osten skulle flække. Og derfor er træ bare hamrende smart. Gerne sådan noget blødt træ som fyr, som vi bruger her. Så går vi ind i det sidste rum, som er herinde. Der står lidt andre ting. Skal vi lige have tændt på lyset? Lidt andre ting end bare Søbo. Der står nogle flotte tændoste, og der er lidt komté og lidt forskelligt. Der er også en sjovere her, der hænger deroppe.
Og vores søbo, de står her, og her er faktisk endnu tørre. Og det her, det er de oste, som skal langtidslagre, og altså på sigt blive sådan en søbo ekstra lagret udgave, som gerne skulle få mange krystaller og være lidt fastere, og med en større smag og mere karakter. Og det er faktisk lige netop de her langtidslagrede søbo, som jeg skal vende i dag. Det skal jeg, fordi det er ved at være en måned siden, at det er blevet vendt. Og grunden til, at man vender dem, som I også skal se, det er, at så sidder de simpelthen fast i plankerne. Så det er for at sørge for, at den fugt og det væde, der er i osten hele tiden, bliver fordelt ligeligt, så den ikke står og bliver helt drivende våd i bunden. Og man kan sige, at nye oste, de skal vendes oftere, for ellers så får de simpelthen helt sådan en kejlestup-form, fordi de egentlig er så bløde, at de flader ud. Så det er egentlig for at sørge for, at formen bliver ligelig. Så det går der faktisk ret meget arbejde med. Men det er nu egentlig noget, jeg er ret tilfreds med, fordi jeg går ikke til fitness. Jeg vender oste, og det giver mig den styrke, jeg har brug for. Så det er bare om at komme i gang. Det var sådan her. Og hellere starte heroppe. Så har jeg udvalgt mig 5 batch fra maj måned, som skal vaskes i dag. De har sådan set ikke været vasket her på HKI, kun derhjemme, og jeg vil egentlig lige vise jer dem. Kom med her. Det er for eksempel dem her, hvor at I kan se, at der er begyndt at vokse en smule hvidskimmel. Og det vil jeg egentlig bare lige holde nede, og på samme tid også tilføje lidt fugt til osten. Så dem ruller jeg lige ud, og så skal vi ellers bare i gang med at vaske. Yes. Og jeg vil egentlig lige vise jer vaskemaskinen. Den er ret smart. I hvert fald når man skal vaske mange oste ad gangen. Det er egentlig sådan en her. Jeg kan lige tænde for den, så kan I se. Så roterer der sådan en børste her, hvor der hele tiden slukker lige igen, hvor der hele tiden risler ny vand på børsten. På den måde bliver osten hele tiden vasket i ny vand, og så går det lynhurtigt. Men det er altså ikke noget, man kan gøre med unge oste. Der bruger vi en lille håndbørste. Der bliver man nødt til at have mere føling med det, fordi skorperne er mere sårbare. Hvor I kan se på de her oste, de kan sagtens klare det. De har fået vokset sådan en fin skorpe frem. Så det er helt perfekt. Men så er det ellers bare om at få forklædet på, og så komme i gang. Nu er jeg færdig med dagens ostevask, og du tænker sikkert, hold da op, det var meget. Og hvad er det der affinering egentlig? Og affinering, det betyder egentlig forædling, og er det håndværk, som foregår fra osten er helt ung, til den bliver spist i sidste ende. Så det er alt det arbejde med at forædle den ude på lageret. Og det er altså det her med at vende og vaske og styre klimaet, altså også have den rette luftfugtighed og have den rette temperatur. Og det er sådan nogle ting, der er altafgørende for, hvordan osten i sidste ende kommer til at smage. Så er jeg på vej hjem fra HKI, træt i armene, men rigtig glad. Og det skal selvfølgelig ikke være en hemmelighed, at det er vildt svært at modne ost på afstand. Altså, og der blev også sat noget ost alt for fugtigt, som gjorde, at skorperne blev defekte, og vi sælger dem som anden sortering. Og der er nogle ost, der står lidt mindre fugtigt, som dejligt cremet til gengæld. Og på den måde opstår der jo noget nyt. Altså, det er jo, og så er der selvfølgelig meget af det, der har det rigtig, rigtig godt, eller langt det meste. Så har det været sjovt at have jer med på sådan en dag her og fortælle om, hvad det er, at affinering går ud på. Nu skal jeg hente børn, og så er der jo en tirsdag igen næste uge, hvor jeg skal sige hej til osten igen. Hej hej!